Jeg vil ikke bo i dit identitetsprojekt. Hold mig venligst væk fra din nyklippede samtalehæk. Du skal ikke vise mig dine køleskabstegninger, dine livsstilsberegninger, dine kontoudstrækninger. Byd mig ikke på nykogte babyer og hjemmeopstyltet omsorgstærte. Ligger en lort i din stue, og den lugter virkelig slemt. Den har ligget der temmelig længe. Jeg gider ikke at tude i takt og dele halvkvælte offerhistorier, imens vi pusser sølvtøjsglorier og kvæler hinanden i blind forståelse, syndsforladelse og helgenopnåelse. Jeg vil ikke høre dine resuméer af livsepoker og barndomsproblemer og dele råd om hudeksemer, mens vi roser hinandens spejderemblemer. Inviter mig ikke til din selvtillidskrise med trøstekage og ristede bønner og anger over selvskabte hverdagssynder. Jeg orker ikke at bekræfte dine valg. Du må selv konstruere personligheden. Jeg frabeder mig venligst fortrolighed. Lå den i stuen.